Hej Helle. Hej Claus. Jeg vil lige tale med dig for at kunne give noget information videre til vores kursister, som skal være med på vores verdens dejligste slankebootcamp nede på Møn i slutningen af april måned. Hvad er det egentlig, at de får med, når det er, at de hopper med på den her bootcamp? Det var en rigtig god idé, Claus. Jeg har faktisk fået et par spørgsmål, og jeg synes også, det er på sin plads, fordi det, som vi gør, det er jo ikke det sædvanlige med, at folk de får en slankekur og et program, som de skal overholde, og de skal rende rundt med tabeller og en lommeregner. Det er jo noget helt, helt andet. Så det er perfekt. Hvad skal vi starte med? Det bliver jo nogle mennesker, som ikke nødvendigvis alle sammen kender hinanden. Det kan godt være, at der er nogen, der siger, vi er to, der tager afsted sammen, fordi at vi vil egentlig gerne give os selv sådan et lille spagophold på en anden måde. Det er vel egentlig det, man kan sammenligne det lidt med. Ja, det er det nemlig. Det er lidt ligesom at tage på et kurophold, fordi når man tager på kurophold, så bliver man jo forkælet, og man får massage og lækre bade, og får simpelthen en luksusoplevelse. Nu er det bare det, de der kurophold, det er jo mest kroppen, den udvendige del, man kører på. Det, som vi tilbyder, det er faktisk de mentale muskler, der bliver forkælet, som bliver understøttet og fyldt godt op, og som bliver masseret. Og så har vi også nogle værktøjer, der kan fjerne nogle af de der forgiftninger, ligesom man kan med fysisk massage. Det kan vi så også gøre her med den mentale massage. Men vi har meget mere end det, fordi når man starter på noget nyt, så er det meget rart at have nogle praktiske ting at støtte sig op af, indtil det er blevet en vane. Og der har du jo nogle rigtig gode ting, Claus. Det har jeg. Og sådan, hvad er det, man egentlig kan forvente, når man kommer derned? Jamen, vi har fundet et rigtig lille hyggeligt sted nede på Møn. Det er lidt gammeldags, lidt bondehusagtigt. Det er omgivelserne, og der er skæve vægge. Det, som vi gør, det er, at man kan godt sige, at man på en eller anden måde skal lidt på skolebænken. Og vi kommer til at skal skrive nogle tanker ned hver især. Vi kommer til at skal have noget fællesundervisning. Kommer til at have nogle samtaler på tomandshånd. Der kommer noget afslapning, fordi det gælder om at finde den indre ro og komme lidt væk fra den her hverdag, hvor at man egentlig har tilpasset sig selv nogle roller i sin hverdag, hvor man ikke rigtig giver sig selv lov til at se sig selv som den person, man er. Det er nemlig rigtigt, fordi ofte så sker der det, at vi fokuserer så meget på det, som vi burde være, hvad vi ikke er. Så vi glemmer helt at nyde det, som vi egentlig allerede har, og det, som vi er. Og det er der, hvor vi kan gøre den helt store forskel, fordi det, som vi gør, vi giver dig input og inspiration til, hvordan du kan være glad, hvordan du kan være dig. Og det, som det ender op med, det er faktisk, at al den viden, du har, den du har akkumuleret gennem mange, mange år, at den får du omsat til væren. Så i stedet for at gå rundt og spekulere på alle de ting, som du burde, så bliver det faktisk til, at du går ud af døren som værende slank. Det vil sige, at du er slank indvendig, og når du er det, så følger kroppen efter, stille og roligt. Det kan godt lyde en lille smule sådan, okay, hvad er det her for noget? Jeg kan jo ikke bare gå og tænke, at jeg er slank. Og så, jeg ser jo stadigvæk ud, som jeg gør. Men det, som jeg gør igennem min undervisning, det er jo, at jeg er sådan en meget praktisk mand. Og jeg er med til at synliggøre nogle af de her ting, som vi bare gør af vaner. Gennem den her måde, som Helle og jeg, vi arbejder på, og støtter op omkring hinanden med hver vores indgangsvinkel. Der synliggør vi nogle ting, og det som ofte sker, det er jo, at lige pludselig så har man gjort noget. Man har været inde i køleskabet for eksempel, men man tænkte ikke over, at man
at man egentlig var på vej hen og ud i køkkenet for at åbne køleskabet. Og sådan, hvis jeg skal sætte et billede på, jamen så er det, at når det er, at vores weekend den er færdig, så er det, at du tænker over, når du er på vej ud i køkkenet, hvad er det, jeg er på vej ud efter? I stedet for, at du tidligere stod og havde åbnet køleskabsdøren og havde taget noget, og så først bagefter tænkte, hvorfor gik jeg egentlig ud i køkkenet? Ja, lige præcis. Det som vi lærer dig, det er den bevidsthed, der gør, at du lige bliver klar over, nu er jeg i gang med et eller andet. Fordi rigtig mange gange, når vi åbner den der køleskabsdør, så er det egentlig ikke det, vi har behov for. Det er noget helt andet. Det kan være en lille gåtur, det kan være et glas vand eller et knus. Men vi er ikke lige klar over, hvordan vi skal læse signalerne. Og så har det jo været sådan gennem hele vores opvækst, at hver gang vi som små græd og var kede af det, hvad skete der så? Så fik vi stoppet et eller andet ind i munden. Så det er jo den måde, som vi ofte lige kvæler den der fornemmelse, vi har et eller andet sted. Så vi glemmer at føle efter, hvad det er, vi har brug for. Men det lærer vi dig. Og det er faktisk ret nemt og simpelt. Men vi bruger 2 dage på det, og det er fordi, vi vil gerne have, at når du går ud af døren, så har du programmet inde i dig. Så du skal ikke tænke alt for meget over det. Nej, og der er ikke noget hokus pokus. Det her, det er vores egne erfaringer, som vi vælger at dele med dig. Det er 2 voksne mennesker, som begge 2 har levet med svær overvægt igennem mange år, og har også på en eller anden måde haft lavet vores arbejdsliv styre vores privatliv, og ikke rigtig kunne se, at der var andre ting. Det er ikke sikkert, at din situation den er sådan, at du tænker, jeg arbejder for, og så går jeg hjem, som helt sikkert kan trænge til at lige blive tørret af, og måske lige skal have en vaskeklud også, for at sige det på en eller anden måde. Ja. Fordi det er det, som jeg lige tænker nu her. Ja, det er meget godt sagt, fordi hvis ikke det er arbejde, så er det noget andet. Der er et eller andet, der trigger det, og det er faktisk, vi ved det alle sammen inderst inde, hvad det er. Problemet er bare, at vi ikke altid lige ved, hvordan vi skal se det i øjnene. Og nu er det jo altså ikke sådan, at du skal gå rundt resten af dit liv og spekulere og gå i terapi og sådan noget. Det behøver man ikke. Det er et valg, man har. Vil jeg blive ved med at grave i det negative, eller vil jeg hoppe op på den vogn, der er positiv, og så tager mig ud af det? Der kommer nogle indsigter undervejs. Men dit valg, det er jo altså, om du vil vælge den positive og rimelig nemme løsning, eller om du vil gå efter den negative og blive ved med at sige hvorfor. Dit valg. Vi giver dig værktøjerne, og bag vores idé og hele væremåde, der er masser af glæde, og også at det skal være så simpelt og nemt som muligt. Jeg fik en sms i går fra en af dem, som jeg arbejder med nu her, hvor jeg har talt med hende om, at når hun havde lyst, så skulle hun sende mig en sms. Men på vores sidste samtale, vi havde, så talte vi om nogle ting, som hun kunne justere på i hverdagen. Og det er ting, som man kan gå tage i brug med det samme. Lige så snart, at vi egentlig er færdige. Fordi så ved man, hvad det er, vi har talt om. Så jeg fik en sms, hvor hun skrev, jeg har godt nok tænkt på at skulle skrive i nogle dage, men jeg kommer afsted, og jeg går med vores hund, og jeg gør nogle ting, som ud fra det, som vi talte om. Der er forsvundet 4 centimeter og 2 kilo. Jeg vil lige dele det med dig. Ja, det er jo, og det er jo sådan en herlig sms at få en torsdag eftermiddag. Ja, det er fantastisk. Og det er jo sådan nogle, for nogle mennesker, der er det, der skal til, for andre, der er det mere. Men det bliver gjort så simpelt, så ukompliceret som overhovedet muligt. Og så får du altså nogle mentale værktøjer, der gør, at du ikke behøver at tænke alt for meget over, hvad det er, du gør. Men at du bare kommer til at gøre det, at du er det. Og det er jo nok en af de største gaver, du kan give dig selv. Ja. Det giver ro på, det giver fred. Ja. Vi bliver vores tanker. Jeg tror, at
at det er det for nu. Altid. Jamen, det tror jeg også, det er. Kan I have en rigtig fantastisk dag? Det var da helt utroligt, den baggrundsstøj, der er her. Det er det, når man beder folk om ikke at larme. Jeg skulle have sagt, kan du ikke være stille? Det hjælper bedre. Kan du se forskellen? Kan I have en rigtig fantastisk dag, og tak for nu, Claus. Ja, i lige måde, Helle. Vi høres ved. Det gør vi i hvert fald. Hej.